Land på Ride to Dream Park i Farum. Og lad os da bare tage et blik på de scoringer, vi fik undervejs i opgøret. Her får vi første scoring i opgøret. Det var Rikke Dybdahl, der kom igennem feltet, og så prikkede hun bolden let og elegant i mål. Og så får vi også en god chance til Thy Thisted. Dem var der mange af i det her opgør. Og her kommer scoringen til 2-0. Vibeke Andersen var liste med frem i feltet. Hun sparker bolden resolut i mål. Og her scoringen til 3-0. Det er en fremragende en af slagsen af Malene Sørensen. Der fra en spidsvinkel alligevel formår at dreje bolden helt over i det lange hjørne. Den kan vi godt tåle at se endnu en gang. God start på sæsonen for de to frontangribere hos Thy Thisted. Rikke Dybdahl og Malene Sørensen. De fik pyntet på resultatet. FC Nordsjælland, Johanna Forstalser, prikker bolden ind forbi Maja Bay Østergaard. 3-1 vinder Thy Thisted over FC Nordsjælland, og de stryger til tops i gensidig kvindelig.